sling it. Yeah. Right. Yeah. What's your name? The wheels work. Hver dag mellem dansevideoer og DIY-tips popper en helt anden virkelighed frem. Optagelser af kampvogne, soldater og luftangreb fra krigen i Ukraine. Eksplosioner fra bomber i gaderne og folk på flugt. De her videoer, de er mere end bare voldsomme billeder i dit feed. De er et tegn på, at den måde, vi bliver informeret om krig på, har ændret sig helt. I am speaking to you from the cabinet room at 10 Downing Street. Når vi kigger tilbage i tiden, så har det typisk været sådan, at meldingerne om krig, de kom fra magthaverne, der stillede sig op foran pressen, som så meldte nyhederne videre til befolkningen. This country is at war with Germany. Men i dag er det vendt helt på hovedet. For som krigen i Ukraine lige nu har vist, så kan man som helt almindelig menneske i dag selv sidde og se de første billeder fra frontlinjen. Helt fra begyndelsen af Ruslands invasion har man kunne følge udviklingen kampvogn for kampvogn på f.eks. TikTok og Instagram. Men det er faktisk ikke første gang, at de sociale medier har spillet en stor rolle i en konflikt. Under det arabiske forår i 2011 blev Twitter og Facebook brugt til at organisere demonstrationer. Og i 2018 blev de sociale medier brugt til at sprede billeder af syriske børn, der var blevet ramt af formodet kemiske våben. Krigen i Ukraine er altså ikke den første krig, der dokumenteres på de sociale medier. Men det er første gang, TikTok spiller så stor en rolle. Det har fået medierne til at døbe det verdens første TikTok-krig, eller bare WarTok. Og det bringer nogle ret store dilemmaer med sig. Videoerne fra TikTok gør, at man pludselig har mulighed for at få indsigt i krigen udenom staten og pressen. Så udenom fortolkning og mulig censur. Førstehåndsvidner kan dele deres oplevelser, og på den måde kan TikTok være et direkte vindue til, hvad der foregår i Ukraine. Man kan f.eks. finde den her video af en ukrainsk pige, der konfronterer en russisk soldat. Eller de her optagelser af luftangreb. Eller det er det, man tror, man ser. For at pigen er faktisk optaget i Palæstina, og flyet der, det er fra et computerspil. Og det er der, hvor problemet med al den her frie, let tilgængelige information opstår. For der er ingen, der tjekker, om en video er ægte i en maskine som TikTok, hvor algoritmen hele tiden feeder på nyt content. Mange af de her videoer er oftest ikke lagt op af den originale afsender, og de kan hurtigt blive delt igen og igen. Og det gør det svært at holde styr på, hvor videoen kommer fra. Hvad der sker i videoen kan være taget ud af kontekst, og som vi så i de to andre videoer, kan det komme fra en helt anden konflikt eller være fuldstændig fabrikeret. Og fordi videoerne er omringet af ægte, legitime optagelser fra krigen, så kan det være svært at pege de falske ud i mængden. Og mange af dem, der så deler videoerne videre, har ingen idé om, at de måske er med til at misvise konflikten. Det er altså misinformation, når forkert information deles ved en fejl. Og det er den mere uskyldige udgave af problemet. En anden mulighed er, at de her falske videoer uploades med intentionen om at snyde dig. Det er altså desinformation, forkert information, der bevidst deles for at mudre billedet af sandheden. Krigen i Ukraine udfolder sig nemlig ikke kun inden i landet. Den udfolder sig også gennem den information, vi deler om den. Og der er vi som brugere vigtige brikker i, hvordan og hvilket indhold, der spredes. For selvom du måske ikke selv føler dig snydt, så ved at dele videoerne eller faktisk bare interagere med dem, så er du måske med til at sprede desinformationen. Specielt i Rusland er der en interesse i at styre narrativet om krigen indenrigs. Og efter Rusland nu har indført en fake news-lov, hvor man kan blive mødt med op til 15 års fængsel, hvis man ifølge staten spreder falsk information om militæret, har TikTok slukket for livestreaming og muligheden for at uploade videoer fra Rusland. Den lov rammer for eksempel videoer, der protesterer mod Ruslands invasion. TikTok kan stadig være et værktøj til at få indblik i en krig, der på mange måder er dækket i et slør af misinformation. Noget, som mange journalister og forskere allerede gør. På den måde kan videoer på TikTok belyse konfliktfyldte områder, hvor traditionelle medier ikke kan kommunikere fra. Men samtidig er det bare vigtigt at huske, at der på alle sider findes personer, der aktivt arbejder for at farve deres version af krigen. Misvisende videoer som optagelser fra computerspil virker måske som en ret nem ting at være opmærksom på.
Men der er det bare værd at huske, at der hvor desinformationen er allermest effektiv, det er, når du slet ikke lægger mærke til det. Nu har vi talt rigtig meget om TikTok i den her video, og derfor så vil vi selvfølgelig også gerne lige høre dem, hvad de tænker om det her problem med misinformation. Og de har svaret os i en mail, hvor de siger, at de gerne vil blive ved med at bruge flere ressourcer på at opdage og fjerne misinformation fra platformen. Og det har de tænkt sig at gøre ved at samarbejde med uafhængige organisationer, der kan hjælpe med at faktatjekke indholdet. Derudover vil jeg bare sige, at jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I har lyst, så smid den et like eller subscribe her på kanalen. Vi ses!